Jeg kan også vise dig, at jeg kan svæve. Ja. Prøv lige at se. Kan du fortælle os lidt om dig selv? Ja, jeg har været spøgelse i rigtig mange år, og jeg er 63 år nu. Hvor mange år jeg har været spøgelse, det ved jeg ikke. Ja, vi er gået igennem meget, dig og mig. Ja, hun er død ligesom jeg er. Så er det sådan en død. Ja, det er jo lidt som at arbejde i et kunstservice. Ingen hører, hvad du siger, og du er altid lidt bleg. Okay. Hvad er det dit job, eller? Ja, jeg arbejder i Nasko Sivsi. Jeg er telefonsupport. Det er dødt arbejde, bestemt talt. Jeg starter kl. 6 og slutter, når sjælen skriger mindst. Har du prøvet at tænde og slukke for boksen? Ja, så lyder det som om boksen er helt død. Næsten ligesom mig. Ja, det var bare en joke. Altså, hvordan er det at leve som en telefonsælger og et spøgelse? Det er da ens form, men det er de fleste liv. Jeg siger, døden var ikke så forskellig for det, jeg lavede før. Okay, hvad lavede du før? Jeg var i kunstservice hos Stofa. Okay, det er i gang med et spøgelse, du laver. Ja, skide ledning. Hvad vil du så vise mig? Ja, jeg kan for eksempel få skuffen til at åbne sig, uden rør ved den. Er det den der? Okay. Ja, jeg prøver det. Okay, vi viser. Se. Jamen, jeg laver det, som spøgelser og traditionelt laver. Jeg går igen, også lidt med kæder, og pudser spejle, skriver sure beskeder på Facebook, og sletter det. Ja, det er det. Nå, Flemming, jamen, hvordan ved du egentlig, om du er spøgelse? Jamen, det ved jeg bare, fordi pludselig var der en dag, hvor jeg ikke kunne mærke mine fødder. Der kom sådan en mærkelig stilhed ind i mig. Ligesom om jeg ikke var til stede. Okay. Ja, det er jo svært at forklare. Hvad, er du okay, Flemming? Ja, ja. Okay. Jeg er nødt til at gå. Ja, så slutter filmen der. Ja. Er vi enige om det? Ja, okay. Nå, hvordan er det så at være et spøgelse? Jeg skal ikke have...